Til udstillingen Blomster og Verdenssyn har SMK allieret sig med en gruppe erfarne botanikere. De har artsbestemt blomsterne i værkerne, og der er ikke ét rosenblad eller én støvdrager, som er gået fri. Jeg tror nok, når man har fået den uddannelse og den opvækst, som vi har fået, altså, så er det jo ligegyldigt, hvor man er, så sætter man navn på tingene. Hvis jeg står og venter på bussen, så laver jeg en floraliste. Hvad er der? Hvad er der mellem brostenene? Jamen, det gør man ubevidst. Og hvis jeg går på maleriudstilling, uanset hvor, så skal jeg også lige have snuden lidt langt frem, og så bestemmer altså altid blomsterne. Det gør jeg. Men bestemmelsen af blomsterarterne har også relevans for andre end de botanikkyndige. Og ved at man sætter navn på, så markerer man, at der er nogen, der ser sådan ud, og der er nogen, der ser sådan ud. Så ved jeg godt, at de fleste mennesker, vi er jo lidt specielle, de fleste mennesker, de vil ikke opfatte det, men de vil måske alligevel opfatte, at når ja, der er der også forskel. Det kan godt være, at navnet ikke siger noget, men man opdager, at der er forskel. Et af de værker, som botanikerne skal artsbestemme, er Hendrik Schokes maleri Blomsterstykke fra slutningen af 1600-tallet. Og selvom botanikerne kan deres kram, er artsbestemmelsen ikke altid en dans på roser. Når man får en blomst, man skal bestemme, om den er død eller levende, herbarjakke eller levende plante ude fra botanisk have eller sådan noget, så har man den her blomst, man sidder og kigger på, og man ved, det er den blomst, der drejer sig om. Når man har maleriet, så er der så mange lag. Normalt, når man har sådan en blomsterbuket, så ved vi jo, at ja, det er en forårsbuket, det er en sommerbuket, det er en efterårsbuket. Men det er det her jo ikke. Der har man taget plukket, om jeg så må sige. Man har nogle motiver færdige, som man så sætter sammen. Det er altså i hvert fald min fortolkning af det her. Og man kan heller ikke bruge farven. For det kan godt ske, at farven ikke passer til maleriet. Så giver kunstneren den bare blomsten en anden farve. Og tit så har tidens tand også været hårdere ved motiverne. Så de er blevet lidt blege eller brunlige eller sådan lidt. Og så er der en sidste ting, det er størrelsen. Den har vi altså også været oppe at slås med nogle gange, fordi en blomst, der har en naturlig størrelse, så må sige, den kan altså blive afbildet i en forkert størrelse, fordi der var lige netop et hul til den, altså, så får den størrelse, der er plads til. Efter at have siddet med værkerne hver for sig, samles botanikerne på et kontor ved Botanisk Have, hvor de udveksler erfaringer og løser sidste del af den farverige findeleg. Ja, altså først så bruger vi vores instinkter. Det tror jeg, vi alle sammen gør. Altså vi siger, det er nok dit og dat, og så begynder vi at diskutere med os selv. Hvis jeg fik en maleri, så ville jeg sige, der er der sikkert en iris. Og det er der også til det her maleri. Der er ikke ret mange iris, men en er der da i hvert fald. Og det er sådan en af de store, skæggede. De har sådan nogle hår, der sidder her på blosterbladet her. Der er det almindelige, det her maleri, og så er der nogle ganske få specielle ting, hvor maleren har mundret sig lidt ud over det sædvanlige. Der er denne her, Lunisera. Gedeblad, ja, krabbefugl. Den ser man jo ikke hyppigt på malerier. Det gør man bestemt ikke. Og man ser bestemt ikke den der fysalis, altså jødekirsebær, som i virkeligheden er en frugt. Den ser man slet ikke på malerier. Det er meget, meget, meget sjældent, man ser den. Her kan man jo også se, at det er ovenikøbet en lidt bedaget frugt. Så den er taget i efterårstiden. Og så er der en hel masse andre blomster, som er forårsbebudere. Ikke? Så er der også lidt kornsorter. Det er der mange, der har. Og så er der selvfølgelig frugtknuden, som vi kan diskutere en del på. For eksempel denne her,
Ja, der er sådan en lille dims der i midten, der ligner ja, toppen af en marings. Den er altså en lille smule fortegnet, for at sige det mildt. Og den volder en lille smule problemer. Nu tror jeg, at jeg har rosaføs i dag. Prøv at se der. Den der. Det er knop. Det er en lille knop af rosaføs i dag. Ja, den er gemt inde bag. Den er gemt bag martyrgården. Ja. Så man, jeg har ikke sådan rigtig set den tidligere. Så det er altså meget sandsynligt, at de to der hører sammen. Ja, den kunne sidde på samme stængel. Det kunne den. Og i hvert fald så er der rosenbladet der. Det kunne godt være, ja. Jeg tror, jeg siger rosaføt i dag. Vi har kigget efter forskellige arter. Og vi har ikke kunnet finde nogen, der var lige så slatten som denne her. En så slatten syren har vi altså ikke stødt på. Fordi der er flere ting. Altså dels vil han gerne have det der fyldt ud, det der hulrum der på en lidt elegant måde. Dels kan det jo godt ske, at den første gang han malede den, for det er altså ikke en, den type der ser man altså ikke på andre malerier. Jeg har set almindelige syrener, syringa vulgaris, på andre malerier, men ikke en, der lignede den her. Man kan forestille sig, at det er en, han har haft taget ind fra haven, eller hvor den nu var, og så den får lov at ligge lidt, så den har mistet saftspændingen, så den hænger lidt med hovedet. Han var ikke så hurtig til at få den malet. Og så er der en anden ting, som generer mig lidt. Han vil gerne have den blå farve ind, og en syren, der er så blå, kender jeg altså faktisk ikke. Men den passer godt ind i maleriet. Det er helt fint, som hvad skal jeg sige, der er pyntet på virkeligheden. Kan vi sige det sådan?